Jeg føler mig faktisk også frisk. I forhold til, hvad klokken er. Good morning, guys. Klokken er 5:45. Vi skal køre klokken 6. Og jeg har lige fået taget lidt makeup på. Og har sådan lidt cash outfit på. Så vi skal sidde og halse over lidt i bilen og sådan noget. Vi har lavet en lækre madpakke til at tage med og spise. Så det bliver awesome. Men der er pretty dark outside lige nu, så jeg kan ikke se så meget. Men jeg tjekker ind hos jer lidt senere. Jamen, nej. Kan du være derovre, Camilla? Ja. Nej, ikke overhovedet ikke. Ja. Hold, man kan ikke se. Hvad er det? Hvor optager det? Åh, nej. Vi skulle have kørt for 11 minutter siden. Yes. Morgen er så stresset, hun har glemt at sælge på. Oh my god. Hvad skal der dog ske med den her dag? Se det, men der står Glostrup Idrætspark, og det er derinde, Pernille, hun skal danse. Hej. Hej. Hvad mangler du? Der er masser. We are here. Beklager for min distressiness, hvis jeg selv kan ud. Men 4 hours. Nu er vi her. Skal vi finde vores hotel? Vi har indlogeret søster på sit dansested. Så ja. Yes. Jeg tænkte, at jeg lige ville vise jer, at jeg lige har lige lyst til at flade mit hår lidt, fordi det ligner sådan lidt sovehår og lidt træls. Men jeg vil lige, så tænkte jeg, at jeg lige skal kunne vise det. Så, here we go. Wasn't looking for it.
still the scar. But today I was riding on Lonely Boulevard, wishing all wasn't lost, and then there you came. Ja, det var så lidt af det, der kom ud af det. Jeg har simpelthen så tyndt hår, at jeg ikke rigtig kan gøre så meget med det. Men nu har jeg for jeres skyld gjort noget. Okay, jeg synes det er okay. Jeg vil bare gerne have extensions i igen snart, så jeg kan få noget ordentligt opsat hår. I stedet for det her fire hår. Jeg er vild med mit hår. Det er ikke så meget det. Det er mere bare... Det er så langt, men det ser bare ikke så langt ud, fordi... Det kommer bare ikke rigtig til sin ret, når det er så tyndt. Det er lidt svært. Men jeg er vild med farvekombinationen i det. Helt vildt. Jeg vil gerne beholde den forever. For jeg kan se det. Ja. Skal I lige se det mega awesome 4-stjernede hotel her i Glostrup, vi bor på? Der er sådan en lille gang herude, lidt mørk. Men der er bare lidt... Jeg kan ikke rigtig se noget, men ja. Standard lille gang, så der er et helt vildt nice lille toilet. Der er faktisk badekar, hvilket er mega lækkert. Og så er der... Har jeg allerede indlogeret mig, som I kan se. Og... Og vi slår det her. Så kommer vi her ind i... Zoe Master Bedroom. Hvilket er pretty nice. Det er ret lækkert. Jeg ved ikke, hvor god udsigten er, men taget betragtning, at det er Glostrup, så tror jeg, at det er ganske okay. Ja, det er da meget hyggeligt. Det er virkelig sjovt hus, det der. Det ligner sådan et... what the fuck? Det er sådan et alien-hus. Jeg ved ikke, det ser i hvert fald mærkeligt ud. Jeg elsker at sidde i vindueskarmen. Ej, man kan faktisk også sidde her. Ej... Det var ikke så godt. Nå. Så sådan... Ja. Til at lave varmt vand og... Lang skrivebord, så det er faktisk rimelig business-orienteret, det her hotelværelse. Det er jo mega fedt, fordi jeg skal til at sætte mig nu og læse lidt. Yay. Vi har noget projekt, så jeg skal have læst her i weekenden. For at blive lidt klogere på forskellige viser. Consciousness... Så bevidsthed. Så har vi lidt metafysik. Yes. Og så har vi lidt om placeboeffekt. Yes. Vi skal faktisk skrive et pisse interessant projekt, hvis jeg selv skal sige det. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med det, men man skal lige starte med at læse selvfølgelig. Det kan godt lige tage lidt tid, så tage ind i diverse ting og sådan noget, for vi kan begynde at besvare vores egentlige problemstillinger, som vi egentlig ikke rigtig har lavet endnu, men... Det kommer. Det starter. Mandag, der regner vi med, at vi går sådan rigtig godt. For nu har vi fundet ind på emnet, og så videre, så videre. Men det ved jeg ikke, hvor meget jeg gider at høre om. Ja. Men altså, i hvert fald, så skal vi være her. Eller jeg skal være her. Min forældre er inde på det andet, deres værelse. Og det ligger lige to værelser herfra. Så, lige der. Men jo, altså lige nu... Vil jeg sætte mig og læse lidt, sætte noget god musik i ørerne, og nyde, at jeg er alene, og udsigt, og så videre, så videre. Og så her klokken 4, der skal vi, så her klokken 4.90 cirka, der skal vi ud til den hal, som jeg viste lige før, hvor min søster, hun så skal danse. Så vi ses der.
Med. Nu er du ikke med mere. Klar til at få noget spise, far? Ja. Så. Ja, så. Anna, hun er så flot. Ja, hun er russer. Ja. Det er så flot. Ej, hvor er det fint. Ej, der er så fint med pejs der. Den kan jeg så godt lide.
billede af dem. Nej. Ja. Er der billeder af hende? Det er et godt billede. Zoom. Det er et godt billede, der er. Ja. Er det hende? Det kan jeg slet ikke se. Jeg sidder der gennem kameraet. Ej ja, det er et godt billede. Category goes to Lamia Nefertiti.